Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i actionfilmen Triple X, eller XXX, fra 2002. That's a fragment of a complex molecule. Gibbons. Some of our analysts think it may be a link to a missing biochemical weapon the Soviets were developing called Silent Night. James, what the hell is he doing here? I called him in. We've lost 3 agents on this already. You could use the help. I found out your agents were killed by this group, Anarchy 99. They're ex-military. They can smell the training on our agents a mile away. Sir, I think it's time we tried something new. These guys aren't ours. Who are they? CIA? No, civilians. Convicts, mercs, contract killers. The best and brightest at the bottom of the barrel. They're the scum of the earth. And they're programmable, expendable, and they work. I think it's our best shot. Do we want to drop another mouse in the snake pit? Or do we want to send our own snake and let him crawl in? Ja, vi overlevede jo turen igennem Fast and Furious-serien. Så hvorfor ikke hive fat i endnu en Vin Diesel-franchise? Og jeg ved ikke, om det var reelt var tanken, at Triple X skulle være en franchise, men i 2017 så kommer den tredje film i serien, så det er det her med, altså en franchise, en filmserie. Vi starter vores historie her i Triple X, eller XXX, med at møde Xander Cage, som altså bliver spillet af Vin Diesel. Han er jo den her sjældne kombination af ekstrem sport, vågehals og socialt bevidst aktivist. Ja. En dag så slår CIA kloen i ham, fordi det gør de jo i sådan en film her. Og CIA bliver anført af agenten Augustus Gibbons, spillet af Samuel L. Jackson. Og det er sådan lidt forløberen for hans Marvel Universe karakter, han spiller på basically fuldstændig samme måde, som han gør i de film. Og fidusen er, at CIA skal bruge en usædvanlig person til en usædvanlig opgave, som deres normale agenter ikke kan løse. Så ganske enkelt, så bliver Xander Cage her, den anti-autoritære Xander Cage, bliver mod sin vilje hyret til at arbejde for regeringen og løse deres opgave her. Og det han skal gøre, det er, at han skal gå undercover et eller andet sted i Kreplakistan, eller hvad det er. Nej, det er vist, Kreplakistan er vist nok stedet, hvor Dr. Evil, han stjæler sine atomsprænghoveder fra i Austin Powers. It's come to my attention that a breakaway Russian Republic, Kreplakistan, is about to transfer a nuclear warhead to the United Nations in a few days. Nej, det er vist Prag, han skal undercover i, tror jeg, Xander Cage. Og der møder han så gangsteren Yorgi, som viser sig at have sådan en skjult dagsorden, fordi han står nemlig også i spidsen for en gruppe, der hedder Anarchy 99. Og de vil gerne have, og han vil gerne have ham Yorgi der, at hele verden styrter i grus, så menneskeheden igen kan rejse sig fra ruinerne og være frie og den slags. Yeah, baby! Men Xander Cage, han har jo så en plan, når han går undercover her, og den involverer køb af nogle dyre biler. Ja, det overraskede også mig lidt, fordi det havde filmen glemt at nævne noget om tidligere, men under omstændigheder, så gør han det med de dyre biler, og så drikker han en eller anden gut fuld under en fest, og får nogle adresser eller noget. Jeg må indrømme, jeg er ikke helt sikker på, hvad der egentlig var, der skulle ske i det der plot der, fordi meget af det sker også off-camera. Men under andre omstændigheder, så undervejs her i processen, så møder han også en pige, Yelena, som er Yorgis højre hånd. Og det skal der nok komme noget spændende ud af med Xander Cage og Yelena der. Ja. Men det vigtigste er her i den her sammenhæng, verdensfreden står på spil, og alt skal springes i luften. Det er Rob Cohen, der står bag filmen her, Triple X. Det var jo ham, der lavede Dragon, The Bruce Lee Story, og Dragonheart og Daylight. Og så lavede han jo også The Fast and the Furious, den oprindelige film i franchisen fra 2001. Den lavede han året før den her.
Så fidusen var jo lidt, at så gik Vin Diesel videre og lavede Triple X i stedet for at fortsætte med Fast and Furious franchisen, som han jo ikke vendte tilbage til før i 2009, sådan rigtigt. Og indimellem den, så Vin Diesel, han formåede jo at prøve at få gang i en masse andre franchises, Pitch Black franchisen, og som jo resulterede i Chronicles of Riddick i 2004, og så var der altså den her Triple X også. Han har forsøgt en masse gange at få gang i sin egen filmserie. Og det er jo først rigtig lykkedes med Fast and Furious. Og det var jo ikke engang helt hans egen. Så det, sådan er det med den kære Vin Diesel. Og Rob Cohn, der står bag kameraet. Rob Cohn lavede jo også, hvis vi skal det med, Mummy 3, Alex Cross og The Boy Next Door. Så han er ikke altid et sikkert kort tør og roligt, vi kan afsløre. Som Yelena her i filmen har vi Asia Argento, og hun er jo, ja, Dario Argentos datter, så hun dukker op i en masse af hans film, og hun har også instrueret sin egen film og sådan noget, så det er meget spøjst. Som Yorgi har vi Martin Sokas, og det er ham, som spiller Trevor Goodchild i Aeon Flux-filmen. Han var med i The Equalizer, han var med i Sin City, A Dame to Kill For, som vi begge to har anmeldt her i kassen. Han dukker op i Bourne Supremacy, Return of the King, altså Lord of Rings-filmen, Timeline. Han lavede en masse ting. Han har et meget fedt ansigt, men han er ikke så godt brugt her i den her, synes jeg godt nok. Så har vi som sagt Samuel L. Jackson med som Gibbons-agenten der, og så dukker William Hope op i en lille rolle, altså William Hope, der spillede Lieutenant Gorman i Aliens. What would you say if I told you I'm not who you think I am? That I could get you out of the mess that you're in? Really? What mess am I in? The mess that makes you sneak around the castle when everyone's asleep. That mess. Why? I'm a secret agent. Oh. You sure you don't want to embarrass me? Oh, come on. What's so funny about that? I mean, look at you. Nå, lad os komme i gang med filmen her. Triple X, som jeg tror, vi vælger at kalde den fra nu af. Fra dens ligegyldige agentplot, der er lige så uoriginal, som det er bragende kedeligt, over Vin Diesels IQ-udfordrede præstation, som altså får hans Fast and Furious karakter til at ligne en visdomsmand eller poet eller sådan noget i den stil der, til den støjende lydside, som sådan uden finesse eller timing bare kaster Rammstein og alt muligt andet crap i hovedet på os. Jamen, alle de elementer lagt sammen, det her, det er en larmende, røvlende, uintelligent film. Og det er egentlig synd, synes jeg, fordi udgangspunktet er jo sådan set okay. Vi har set det lidt før, men okay, fair nok. Man kunne godt få noget sjovt ud af alligevel. Vi tager en totalt uagentagtig type og hyrer ham til at være agent, fordi der skal løses en eller anden speciel opgave. Fair nok. Det, som sagt, det kunne man godt få noget godt ud af. Det er også nemt at se, hvordan Vin Diesel kunne blive tiltrukket af den her Sandra Cage-karakter. Alle mændene i filmen vil være Sandra Cage, og alle kvinderne vil have sex med Sandra Cage. Han er frygtløs over for fysiske udfordringer, han har ingen respekt for politiet, han har modesans, han har flair for det dramatiske, og han har en veltrænet krop. Sandra Cage taler til Vin Diesels selvfede og muligvis ret skrøbelige personlighed. Så der er masser, som den her figur kan gøre for ham. Altså ham, der spiller figuren. Men hvad kan Sandra Cage gøre for os? Publikum altså. Fordi fidusen er jo, vi har James Bond. Og vi har jo også Austin Powers. Altså parodier på James Bond. Vi har også anarkistiske vågehalse, som for eksempel i Point Break. Og vi har utallige film, hvor sindssyge skurke har planer for at ødelægge hele verden. Og de skal stoppes og sådan noget. Vi har alle de ting i forvejen.
alligevel så synes Triple X bare at være tilfreds med at kopiere fra andre film og ikke rigtig komme med noget original indspark selv. For ja, skurkens plan her i Triple X er en total klassisk James Bond skurkplan. Altså for helvede, den involverer en mini-ubåd, en dødbringende nervegas og en underjordisk hemmelig base. Altså come on, så bliver det ikke meget mere James Bond rip-off end det. Og Triple X-filmen er så fræk, at den ovenkøbet giver Sandra Cage en Q-karakter. Altså en nørdet, akavet tekniker, som har smarte gadgets lined op til ham. Og for det ikke skal være løgn, så er hele finalen i filmen lodret stjålet fra The Rock, hvor Sandra Cage han skal demontere en bombe inden en deadline, og det er sådan noget med, at der er kampfly, der er på vej. Men de er sidste udveje, fordi hvis de smider deres bomber og stopper nervegassen, så vil det ødelægge en masse af byen, det, og så vil det dræbe en masse civile personer. Og så kommer der naturligvis klip til den her by, der ligger i nærheden, så vi kan se de civile, der vil miste livet, hvis det hele går galt, og Sandra ikke løser opgaven. Og det er identisk med finalen i The Rock. Identisk, for at sige livet. Og problemet med Triple X her, det er, at når den ikke bare kopierer Bond, eller Austin Powers, så er den bare bravende kedelig. Altså, den er evigheder om at komme i gang. Der går 32 minutter af filmen, før Vin Diesel han siger ja til at være hemmelig agent. Det skulle være sket efter 10 minutter. Men det er så, fordi filmen også vil lave en eller anden form for origin-historie til den her Sandra Cage-karakter, og have ham etableret som en figur. Selvom vi i virkeligheden bare kunne lære om ham undervejs i plottet, så skal vi først have etableret den der figur først, og han skal i en træningsperiode og alt sådan noget. Halløj da. Det er meget omstændigt, og det gør altså også, at filmen er over 2 timer lang. Når plottet så endelig kommer i gang, reelt kommer i gang, så er det forbløffende vagt. Sandra Cages mission er at komme tæt på bad guyen, for at afsløre dennes planer for et eller andet. Altså, come on, hvis CIA troede, ham der bad guy var en trussel, skal vi så virkelig tro på, at de ikke bare vil smide en bombe i hovedet på ham, og så finde på en eller anden forklaring? Selvfølgelig vil de det. Og hvad er truslen helt præcist? En eller anden gangster, der har nogle biologiske våben, han vil bruge, fordi verden er under regeringen og ødelægger det hele. Altså, det er sådan, det er underligt. Ja, det er underligt vagt det hele. Det er bare sådan en gang sniksnak. Det virker som en undskyldning for bare at lave biljagt og skudduel og sådan noget. Så det er, eller også er det omvendt, eller også er det, grund til, at vi har alle de her skuddueller og biljagter, det er, at filmen finder det nødvendigt at kaste alle de her larmende ting i hovedet på os, fordi hvis vi stopper op og overvejer plottet, hvis der er lidt, stille lidt for længe, jamen, så vil filmen falde sammen. Så vil vi overveje, hvad fanden det var, historien egentlig handlede om, og hvad Sandra Cage egentlig skulle bidrage til løsning af det der problem, som jeg stadig ikke rigtig har styr på, hvad er. Så ja, det er måske derfor, den larmer så meget. Jeg ved ikke, om det er årsagen. Under andre omstændigheder, det er ikke et specielt fedt plot, og det er ikke specielt fede karakterer, der er i. Og ikke engang, altså, Sandra Cage er anstrengende ved spade, og skurken er vag, og ikke engang baben er særlig fed. Altså, der skal selvfølgelig være en babe i sådan en slags film her, som helten kan score og redde undervejs. Men Asia Argentos Yelena, hun efterlader altså ikke det store indtryk. Tænk fejl. Asia Argento er fræk, som bare satan under de rigtige omstændigheder. Men hun er ikke sådan klassisk smuk. Ikke som de kvinder, James Bond for eksempel, roder rundt med normalt. Nogle gange, så kan hun ligne noget, der er samlet op i en rendesten. Og i den her film, der smider hun ikke tøjet, og hun virker ikke, som om hun har nogle specielle kvalifikationer. Så det er faktisk ikke helt tydeligt, hvad figuren eller skuespillerinden, for den sags skyld, laver i den her film. Hun ser mest ud, som om hun bare keder sig, og så har hun ingen kemi sammen med Vin Diesel. Og det er meget spøjs, fordi så macho og mandig, som han er, Vin Diesel, så er der faktisk under nogle omstændigheder, i nogle sammenhæng, så kan han fremstå nærmest aseksuel. Måske fordi han virker så uintelligent, så han virker ikke, som om han vil vide, hvad han skulle gøre med en kvinde. Altså,
under de rigtige omstændigheder. Der er nogle af hans karakterer, der sagtens kan fremstå som det her sexsymbol, men andre gange så falder sammen, og så virker han bare som sådan ligegyldig gut. Og det er lidt tilfældet her i Triple X, og så hjælper det naturligvis ikke, at man har fundet en pige til ham, som han ingen kemi har sammen med. Så der er ikke rigtig nogen dele af den her film, der sådan rigtig fungerer på noget plan. Triple X er en film, hvor alle skyder og alt springer i luften, og når det ikke sker, jamen så er det bare hammerne fantasiløst, det plot, den fortæller, og det er hammerne kedeligt. Ikke desto mindre, så blev filmen rent faktisk et solidt hit. Efter sigende var budgettet sådan cirka 70 millioner dollars, og den tjente på verdensplan 277. Så det er lige ved, at det er fire gange op. Og det var altså godt nok til, at der kom en toer i 2005, tre år efter. Triple X State of the Union, men hverken Vin Diesel eller Rob Cohen var med på den. Det var Ice Cube og Lee Tamahori, der lavede den. Og den kostede 87 millioner og tog 71 på verdensplan. Så det er det. Det forklarer så, hvorfor der gik over 10 år, før vi fik 3'eren, som jo altså kommer i 2017. The Return of Santa Cage, hvor Vin Diesel han er tilbage, og DJ Caruso sidder i instruktørstolen. Men filmen er lidt spændt på, hvordan det kommer til at gå med den film, fordi mellem Furious 8, hvor vi ikke længere har Paul Walker, og så nu Triple X 3, så skal Vin Diesel bevise, at det er ham, der er stjernen, og ikke filmen, han er med i. Han skal bevise, at han er mere end sådan en baggårds James Bond, eller en vag kopi af ham. Det er ikke nok bare, altså Triple X, synes jeg i hvert fald, beviser, at det ikke er nok bare at kopiere James Bond, og så gøre ham lidt mere street, tilføje nogle skateboard-ramper, og så nogle folk, der står i baggrunden og råber, yo, det var psycho, det der, bruh. Altså, der skal mere til for at lave en ordentlig film. Det beviser Triple X, og jeg håber, at Vin Diesel har lært lektionen til Triple X 3. Triple X er ude på DVD og Blu-ray. Der er tonsvis af extras på DVD'en, men ikke rigtig noget på nogen af Blu-ray'erne, så vidt jeg kunne se. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.